Vi er taget ud på Grejsdalens Efterskole for at få et indtryk af efterskolelivet. Grejsdalens Efterskole ligger ca. 2 km fra Vejle centrum og er omgivet af skøn natur. Vi vil nu interviewe forstander René Brorson. René, hvad er der så specielt ved efterskolen? Det er vores elever. De er selvfølgelig rigtig, rigtig specielle. De er jo helt unikke, helt deres egen, og sådan behandler vi dem også. Hvor mange elever er det, der går her på skolen? Og ved sidste folketælling, da Quirinius var landshøvding i Syrien, der var det omkring 80. Er du tilfreds med størrelsen på efterskolen? Ja, det må ikke blive ret meget større. Altså, jeg synes, at når sådan, at der kommer på den anden side 100 elever, så bliver det for stort, og så mister man noget af den nærhed, som vi rigtig gerne vil have med vores elever og med deres forældre. Hvordan med en kristen holdning og tilgang? Hvordan er det på Grejsdalens? Jamen altså, vi er jo i bund og grund, så er vi jo en kristen efterskole, men samtidig så vil vi gerne være en rummelig efterskole, hvor der skal være plads til elever, som både har en kristen holdning til livet, og som elever, som ikke har en kristen holdning. Og så skal de, når de mødes, skabe en respekt og en accept af, at man har forskellige livssyn. Jeg vil nu snakke med Hanna, som går i 10. klasse på Grejsdalens Efterskole. Hvordan er det med sportsfag her på stedet? Hvad har I? Jamen, vi har håndbold, og vi har volleyball, og vi har fodbold. Så har vi fitness og parkour og adventure og badminton. Jeg synes, det er meget fedt, at der er så mange valgfag af sport at vælge imellem. Her står jeg med Sofia fra Grejsdalens Efterskole, der går i 10. klasse. Sofia, med valgfag. Hvad for nogle kreative valgfag har I? Altså, vi har krea, som er en slags billedkunst, hvor vi maler meget og laver glas og ler. Og så har vi tekstildesign, hvor vi lige i øjeblikket er i gang med at lave os egen gallerkjole. Og så er der også nål og tråd, hvor man kan strikke eller sy eller sådan lidt, afhængig af, hvad man selv har lyst til. Og så har vi drama, hvor vi laver vores årlige musical. Her står jeg med Johanne, som går i 9. klasse. Johanne, med musikfag, hvad for nogle er der? Altså med musik, der er valgfag som Surrounded, som er et lille kor. Så er der sammenspil, altså et band, der er flere forskellige. Og så kan du få soloundervisning. Til soloundervisning, der kan du få undervisning i sang og klaver og guitar her på skolen. Og hvis det er sådan, at skolen ikke tilbyder det, så får de en lærer til at komme udefra for at undervise. Jeg synes, det er mega fedt, at der er så mange tilbud på Grejsdalens Efterskole med musikvalgfag, fordi det er noget af det, jeg rigtig godt kan lide, og der er simpelthen sådan et bredt udvalg af ting, du kan vælge. Nu har jeg så fået fat i Signe fra 10. klasse. Og Signe, hvad synes du om at gå på Grejsdalens Efterskole? Altså, Grejsdalens Efterskole, det er helt klart en fed skole. Vi har et mega godt fællesskab, og der er nogle mega gode valgfag. Og så synes jeg bare, at det er ret, at der er plads til alle. Og weekenderne, de er helt klart de fedeste. Vi har det altid mega hyggeligt. Jeg kan helt klart anbefale det. Det var så besøget på Grejsdalens Efterskole i Vejle. Lyt med igen i næste uge.